Jamen Chad, jeg vil helst gerne bruge mine coins, efter jeg har, har åbnet en lille pakke, jeg skal åbne. Fordi det kan være, at jeg får et kort, der måske er fedt at lave et hold ud fra, eller et eller andet. Nej, men lad os lige prøve at tage en... altså, jeg har virkelig, virkelig ikke haft noget held i, i den division, jeg har været i. Jeg har virkelig været hot garbage. Du kan også spille foot draft. Hvad går det ud på? Det er en sjov opstilling, du spiller med. Jeg har fået at vide, at det er nice. Spil 4-3-3-4-formation. Man kan ikke bare ændre den, inden jeg kommer ind. Jeg skal snart lave et nyt hold, chat. Du kan bruge præcis samme formation, du lige har sagt. Har du lagt en kæmpe lige der? Ikke nej. Nøj. Ej, hvorfor glider jeg på den måde? Jeg faldt, chat. Jeg faldt. Det var en fejl, det der. Lav det. Jamen, Jokic, jeg aner ikke, hvordan man laver de der in-game-taktikker der. Jeg burde lave dem, men jeg har ikke nogen... Oh shit, jeg har ikke nogen idé, hvordan man laver dem. Der var ikke lige nogen spiller, jeg kunne spille til der. Oi. Hvorfor? Well, it's his ability with the ball at his feet that makes him such a good player. He can go past defenders with ease. Skal jeg godt nok ud siderne? Det har jeg godt ikke så meget held med det normalt. Musa Diaby. Santons. And teammates to play it to. Under pressure, can he do it? Yo! Sy! Kom lidt. Yeah. Så chiller vi. Lo lo. Lo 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 lo. Nej, jo. Så. Jeg tror, vi målmand vil du have løbet ud der. Vil jeg ikke kunne smide Di Maria derop? Eller han hot garbage, der er nok. Okay, tag 5, der har jeg. Hvem vil de base? Jo, der var det Victor. Nej. Ja, jo. Så går nok også bare den lækker. Han er... Øj, det er rimelig... Nej! Fuck, man. Jeg dolphin divede bare ud efter dem. Skulle lige til at sige burger, den der. Nej! Nej! Åh, hvor er det fucking ringe, det der var nemt, var det ikke offside? Der var kæmpe offside der, hvad fuck mener de? Let me, I'm falling and I can't get up. Nej, nej. Kom nu. Ja. Nej, what the fuck? Nå ja, der var der offside, eller hvad? Fucking bullshit, bullshit, bullshit. Holy crap. Holy cow. Sam, jeg godt spillet det der. Nej. Det er som om, de ikke løber op efter den. Det var fandme ringe, det der. It's you. Plenty of forward momentum here, but can they produce? Det er fandme lort. Nej, hvor er det ringe. Altså, det er som om mine spillere, de virkelig ikke fatter noget. Jeg synes virkelig, de skal ud og ringe den kamp her. Det er fucking løgn, det der. Hvordan får han mu? Altså, mine spillere, de fatter virkelig ingenting. Hvad er det, jeg gør galt? Jesus. Det er dig, der styrer dem. Jamen, jeg har åbenbart fået at vide, at man skal lave mulige mærkelige taktikker, jo. Fuck, hvor det OP at skyde den ud, jo. Det her er faktisk Karen Weiss, nice. En FIFA-kamp. Der er meget eller mod en anden kreuz. Jeg tror, jeg får smæk. Jeg kan ikke engang finde ud af at own en eller anden i fucking 8. division, mand. Jeg har heller ikke styr på taktik eller noget som helst. Mig ser. Hvorfor er det så mange? What the fuck? Jeg kan du spille dernede? Hvordan får jeg min spiller ned i hans angreb? Prøv lige, det er en retarded spilning, det der. Han hedder fucking Doodoo War, mand. Det er fandme løgn! Prøv lige at se det der, dude! Hans fædre er skruet for forkert på! Hvad fuck er det der? Chat, ser I det her? Der er fandme en, der tager sin fædre omvendt på, mand. Da jeg startede på FIFA chat, der vendte jeg sådan næsten 8 ud af 10 games. Nu kan jeg knap nok vinde 1. Det gør fandme, der er gået så grueligt galt. Save.
And he held on to it for good measure. Can he put it in? Men, hvorfor er jeg så tæt på keeperen? Fuck, løgn det der. Hvorfor er det, han har så nemt ved at score? Altså, fordi jeg skal tilbage til den taktik, jeg kørte med til at starte med. Jeg føler, det efter, jeg ændrede opstilling, så er den gået helt galt. Hvor lukker spillet stop streamen. Fem overvejer. Hvordan slår man det der PlayStation noget fra sig, ens knap den er hårdere at trykke på? Det var da irriterende. Det er irriterende at spille med, men man får sgu da sådan helt lund i fingrene af det. Du tager for mange træk. Spil bolden lidt før og lave stikninger. Men det gør det også. Du bliver ved med at spille bolden, men det er som om mine spillere ikke fatter noget. Til at stikker. Stik. Til at stikker den til en forkert spiller. Altså, det er det, der jeg mener. Spiller jo mega basic beam. Der er ikke nogen, der fortæller mig, hvordan jeg skal spille jo. Hvordan kan FIFA være rated til 3 år, når en fucking 20 år engang fatter, hvad man gør? Eller hvordan ændrer man det der med controlleren? Den gør det der. Fordi det er dybt irriterende. Aftrækker intensitet. Jacks efter 1-0, vi chiller. Ja, det troede jeg da. Yo! Hvad er det for en spilning, det der, dude? Er vi ikke om trækant? Det er en stikning. Altså, hvad fuck er det, der foregår? Jeg giver op på det her. Altså, hvad fuck er det her? Nej, kom nu! Hvorfor går du ikke efter bolden, din fede las lort? Du får 15 millioner om dagen for at spille så lorte fodbold, mand! Jeg har kogt ris, der var mere talentfuld end dig, mand. Åh, jeg hader FIFA. Jeg kan ikke gøre noget, chat. Hader. Jeg forstår simpelthen ikke, hvad der sker. Nu må vi lige se, hvad vi åbner de der pakker der. Vi når i forhold til prisen. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg gør galt. Er det ikke bare med at sælge ham her, eller hvordan er det med dem? Hold I nede til en anden god gang. I? L? Eller hvad? Meget godt hold for det, ved jeg ikke. Men Benzema, han passer sgu da ikke ind. Gør han det? Han er fransk. Hvad skal vi have ham i stedet for hvem? En CF. Hvor skal han være? I angrebet. Det giver da ikke mening at smide ham i angrebet. Hvem skal jeg bytte ham ud med? Hvem af dem skal jeg tage? Så er du ude til, at skal jeg skifte Benjetta ud? Benjetta er syg. Han har godt nok været pissed de sidste 15 games. Nu prøver vi lige det her. Jamen chat, er det ikke de der... Hvis der er smidt en jæger eller whatever på kortene. Det er jo ikke permanent. Er det det? Jamen fanden er kun det. Hvorfor er der ikke stået navn på de spillere her? Jamen jeg skal ikke til at købe spillere. Hele holdet skal formentlig skiftes ud, så snart jeg har åbnet alle mine pakker. Det er bare lidt dumt at købe spillere nu. Fordi så snart jeg har åbnet alle mine pakker, så skal jeg formentlig til at skifte hold igen. Fordi jeg får alt andet godt.